Den særlige nordlige art af det hvide næsehorn er formelt udryddet, efter at den sidste han døde i et reservat i Kenya i marts, men tyske forskere håber, at de kan forhindre artens udryddelse. Der er i dag kun to kendte individer af arten tilbage, efter at hannen Sudan døde i reservatet OL Parriata i Kenya i for godt 3 måneder siden. De to tilbageværende individer er begge ufrugtbare hunner og nedstammer begge fra Sudan. Det er vores mål, at det første hvide næsehorn af den nordlige art bliver født inden for 3 år, siger Thomas Hildebrandt, der forsker ved Leibniz-instituttet i Berlin. Da næsehund er drægtig i 16 måneder, har vi lidt mere end et år til resultatet af en vellykket insemination, siger Hildebrandt. Forskerne har ved hjælp af en ny metode fået befrugtede næsehundsæg til at gro i reagensglas. De er blevet befrugtet med sæd, der har været nedfrosset fra den særlige nordlige art af det hvide næsehorn. Æggene stammer fra den sydlige art i det hvide næsehorn. Æggene er hentet fra næsehorn i europæiske zoologiske haver, hvor forskerne har anvendt et 2 meter langt specielt udviklet rør. Forskerne håber nu at hente æg fra de to tilbageværende hvide næsehorn af den særlige nordlige art, Najin og Fatu, som er datter og barnebarn af Sudan. Indtil videre er det uklart, hvorvidt de får tilladelse til at hente æg fra Najin og Fatu i Kenya. Proceduren kræver, at næsehunden er fuldt bedøvet i 2 timer, og dette er ikke ufarligt for de sidste 2 eksemplarer i arten.